andet udtale, at det danske folk er racistisk. Maskedans. Klassisk hollandsk maskedans. Det er også dejligt. Derfor er det ikke at for sundhed. Mimi Carlsen, formand for Inatsisartut. Asasaknun ukiorpassuit siulerisatta aama suliarisimasaat tungavigaluit. Nunarsuarmiuqatit tamaasa naligaluit nalitullu pinaqarlutik ingerlaimallutik. At vi har sammen skaber noget sammenhold, en styrke. Det er en ny tid, som Grønland er på vej til, og en nyt år, hvor Grønland har været i centrum i hele verden. Det grønlandske folk er et folk, uanset hvor det bor. Og som folk er det i den tid, vi er i, der skal vi være samlet for at være klar til en ny fremtid, som vores land er på vej til. Alle andre folk i hele verden, som vi også vil gerne have tilbage over for os. Damatini i summersoffio. Ama kudaringidara. Kuena. Ja, det er fordi, vi tror, det skal være større. Ja. Der er sagde Mutti noget overraskende derinde.